Mød Tom. Tom ejer og leder en mellemstor dansk virksomhed. Og her har vi hans regnskabsansvarlige Peter. Alting er i skønneste orden, lige indtil Peter bliver impliceret i en ulykke. Og for at gøre skaden værre, så meddeler Toms controller, Maria, at hun er gravid og skal på barsel, hvilket efterlader regnskabsfunktionen til Tom og hans regnskabsassistent. Selvom Tom er en fantastisk forretningsmand, så er regnskabsfunktionen ikke hans stærke side. Toms løsning er regnskabseksperten.dk. Regnskabseksperten.dk tilbyder udlejning af regnskabskyndige eksperter, som kan tage sig af alle Toms regnskabsmæssige udfordringer. Tom er glad igen, og nu har han fundet en loyal og professionel sparringspartner i regnskabseksperten.dk, som kan klare Peters og Marias arbejdsopgaver, indtil de er klar til at genoptage deres arbejde. Regnskabseksperten.dk. Bogføring, regnskab og økonomisk assistance.